Det, der gør golf særligt, det er, at det er noget, man kan dyrke på alle niveauer. Alle kan spille mod hinanden, og det er et spil, man kan blive ved med at øve sig på resten af livet. Det kræver ikke, at man er specielt fysisk pragteksemplar. Om man er 5 år eller 95, så kan man få noget ud af det. Og så er det et spil, som stiller store krav til ens tålmodighed og ens accept af, at det ikke altid går, som det burde gå. Og det er i sig selv meget interessant i en verden, hvor man gerne vil kunne kontrollere alting. Jeg spiller golf, fordi jeg synes, det er en fantastisk måde at kombinere noget socialt og noget sportsligt, samtidig med, at man får lov til at gå rundt i naturen. Jeg synes, at golfspillet er noget særligt, fordi man kan sådan få lov til at besøge forskellige baner. Altså, det er den samme sport, du spiller, men man får lov til at spille i sådan forskellige naturlandskaber. Og det er egentlig det, jeg sådan synes er skønt, det der med, at man laver noget motion, og man går rundt i noget skønt natur, og man kan sådan tage rundt forskellige steder og opleve noget nyt. Og så synes jeg også, det der sociale aspekt, jeg har altid elsket, det sociale omkring golfsporten, med at man møder alle mulige nye mennesker, og man spiller med nogen, man ikke kender, og nogen, der er yngre, og nogen, der er ældre, og det gør ikke noget.